som har skrevet siden de senere 70'er. En utrolig god og meget følsom digter, men han kan også meget mere end det, som man kan læse i denne bog, der udkom tidligere i år. Det er Henrik S. Holk, jeg taler om, og vi skal høre noget fra den her bog. Ungdom, som simpelthen er Henriks ungdomsdækning fra årene 1976 til 82. Jeg er meget stolt over at kunne præsentere bogen og kunne præsentere Henrik. Personligt glæder mig utrolig meget til at høre om. Det er altid en fornøjelse. Så kære venner, lad os springe ud i det. Tag godt imod Henrik S. Holk. Hvor lang tid har jeg? Godt et kvarter. Okay. Ja. Velkommen i det grønne. Jeg har et forord til mine ungdomsdigte. Kan det høres? Tættere på mikrofonen. Ja. Og samme stilling. Det sagde hun også i går. Sådan. Og forordet, det er... Her er min ungdom. Hvert et digt er og var en del af mig. Her skal intet fortrydes eller undskyldes. Men lad mig sige som hin romerske statholder. Hvad jeg skrev, det skrev jeg. 28. august 2016. Det er Tolstojs fødselsdag. Vi læser det første digt. Tidligt billede. Lysets urolige tilstand i stilheden i en endnu meget tidlig morgen, der som en hvid gennemsigtig kvinde træder varsomt mellem træernes blafrende jordskygger, stærke som små lysende evigheder og talt af lyset og den ubrydelige stilhed, skovenes susen om sangen i verden, skovenes susen om sangen. Et land kan opstå i himlen, skyerne vælte sig i hinanden og tegne sig ind i vores lemers sarte berøringer og forgå, mens et næste sekund begynder som en gentagelse. Døgn er ikke kun tid og tidens flygtighed. Døgn er det mellem de hurtige sekunder, det uforståelige og ufortolkelige. Det er denne gennemsigtige kvinde, træden i stilhedens skøre vandflade. Det er mennesker, der bryder denne, som skove af tunge, tonemelodier. Træerne stykker i løb over jorden, og tidens flygtighed forglemt i et efterladt fodspor. Læmet i alt og dets svævende bevægelse, skovene susen om sangen. Den første hvide åbning, der træder varsomt ind over oceaner af styrkende lys og stilhed, som et land, der fødes af druknende sorg. Og så er det ikke fra jeg 15 år. Det var det her måske også, jeg var 16. Livet. Jeg rejser, jeg vender tilbage, fugter din flygtige hud med et havs rolige hænder og stryger gennem dit hår med fjerne og nære, uforklarlige vinde. Jeg går ind i dig, jeg går ud af dig, tegner med mine fingre dine lyde, så tynde, så spæde, som et fosters begyndelse. Jeg er livet, og jeg rejser min rejse, og jeg vender stadig tilbage, fordi jeg er verden og dig. Ja. Og også et tidligt digt. Marken var jord, de tømte den. Rummet var møde, de forlod det. I et uhørligt skrig, som fugl.
Fuglen var svævende, de bandt den. Marken var ikke mere jord, de lod den forblive. Og holdt tomheden trygt mod deres hjerter. Malede en hissig rød farve bredt over himlen, der ikke mere var himlen, men rummet, som de ikke kunne og ikke ville erkende på grund af deres angst, der ikke kunne dækkes med en gul farve, en blå eller en sort, og var alt for stærk, alt for talende og alt for nær, til at de kunne overleve den bare med et skridts længde. Marken var jord, de tømte den. Rummet var møde, de forlod det i et uhørligt skrig som fuld. Ja, der var ingen, der bad mig om synlighed, version 1. Det var ikke mig, de talte med. Det var ikke mig, de bad om døgnene. Langt borte skimtede de mine usynlige sekunder. Ansigterne trådte så hårdt frem gennem solsivet, og hænder var som kalksten mod luften, hvor der intet var, hvor der intet var. Det var ikke mig, der fik ilten til at gå igennem dem. Så på skyerne. Det kunne være, det var dem. Det kunne også være, det ikke var dem. Men døgn her, lige her hos mig, det var ikke de andre, der tog fejl. Der var ikke noget. Det måtte være døden eller den stikkende hånd. Mine øjne var ikke stjerner i deres kropsfladers tilbedelsens loft. De gik forbi som hvide, rygende søjler, lænet mod blindheden. Det var ikke mig, de kunne åbne og tage videreførelsen fra. Men jeg så roligt og længe på skyerne. Måske var det deroppe et sted. Begrædende og trampende på tiden stod en indre skumring og kogte. Der var ingen, der bøjede sig ned til et blomsterstøv. Der var ingen, der bøjede sig ned til dette videreførelsens hav. Ingen, der så, at det løber som blodet gennem vores kroppe. Hjertet er en atombombe. Ja. Og så tager vi... Et digt til Poul Borum, min mentor. Er du en af Borums drenge, så gik Michael Strunge amok til Jarl Borgen. Nej, gud jeg! Hvem vil også være det? At tænke sig sammen, tilegnet Poul Borum. Nu vil jeg tænke mig sammen til skyernes hvide skrift og luftens spejl, til alle levende kroppe og til en blomst, som åbner sig gennem sine evigheder. Jeg vil gå ind i dette landskab, og jeg vil sætte sange i hvert rum af din krop, og kysse din tænding i det, jeg går forbi, og en blå fugl lyner over jorden, skriger og forgår i luft. Jeg har skøre hvide vinger i mig, jeg kan flyve og forgå. Jeg har stilhedssang om mine øjne, og går syngende ind i landskabet din krop. Jeg vil tænke mig sammen, tænke mig helt ned til min rod og danne et kredsløb af mig og det udenom. Befrugte et landskab med evighedsduft, falde som lyset falder. Kom da og løb med mig, som vind og vind løber og drejer og falder og stiger som fugl og forbi. Lad os tænke os sammen. Så tager vi et digt til F.P. Jack, min gamle ven. Kan du høre mig? Ja, det er godt. Strunge? Nå, ja, godt.
Jeg vil altid bevare værdigheden til tilegnet F.P. Jack. Jeg vil altid bevare værdigheden, svæve mellem det evige lys og verdens vemod, være del i det genopstandende og forstå lidt af den uforståelige sammenhæng mellem livet og døden i min menneskelige evne til ophøjet, afklaret visdom. Jeg vil altid være flygtig, tegne de nye sprog hastigt i jeres askede kroppe, elske afbrudt med jeres stemmers løftende forundring og spinde som et symbol på livskraft og duft. Altid være i det uendelige kredsløb, altid forny mig med jordens vedvarende uforanderlige rytme. Jeg vil altid være intens. Jeg vil altid blæse om kap med de stærkeste stormes resignation og viske så frygteligt stille, at sekunderne bryder i brand og opstår. Jeg vil altid bevare værdigheden. Jeg vil altid have ret til iltens storslåede beruselse. Ikke blande mig med de unødvendige hverdagstrivialiteter. Ikke dø lidt hver ny dag og blive sten og forgå. Jeg vil altid være billedet på min krop og verden. I andre kan gå jeres veje og søge jeres elskår, men mine tankers opstemthed vil stadig bestemme min krops rytme. Og vejen er åben, åben helt ind til forståeligheden, og de evige vandflader vil altid risle og befrugte verden. Jeg vil altid bevare visdommen og kærligheden. Jeg vil altid alligevel være del i jer. Svæve mellem det evige lys og verdens vemod. Være del i livet og døden. Og forstå selv det uforståelige iblandt vores kroppe. I min menneskelige evne til visdom. Og i min ret til verden. Ja. Så tager vi noget af det mere modernistiske, jeg skriver, efter at have været meget poetisk i den, omkring 1980. Ja. De disciplinerer, udregner, fastlægger mængden af kød, knogler og blod. Pumpet fuld af gas, blafrer den torturerede krop på en neutral strandflade. De kemiske bølger slår grænser om fødderne og assimileres i jegets nulrum. Under stenene ligger stenene. Stemmen er klar, afdæmpet og præcist formulerer den dagens blod. Af stilhed flyver fuglene, af stilhed og angst. Bunder af sekunder krakelerer, kølig sæd som hvide hinder om hvert enkelt molekyle. Blomster støv mellem stenene, som en erindring om salt, nulrummets rådnende blik. I cirklen indeløst med sin stansende handling, omgivet af den neutrale verden, i grænseområdet, hvor tingene ligger forladt af enhver symbolværdi, og belyst af uforklarlige partikler af luften i det standardiserede vilkår, det slår ikke nogen ihjel. De venter, til det slår sig selv ihjel. De gør ikke andet end at være der i et psykisk nærvær af beton, stålflade og sprog. De gør ikke andet end at være omverdenen, og denne omverden trykker mod skallen. De slår ikke noget ihjel. De lever, kommunikerer, informerer og udvikler maskiner. De venter, til det slår sig selv ihjel. Og så et andet digt. Jefferson sidder i sit kontor. Han folder sine to hænder og taler sagte, informationssekretæren, et hvidt hav, et bestemt antal berøringer. Ved 11-tiden var den sidste indskrevet i protokollen, 810-60, 666, 361, 969, 696. Lugten af betændelse bredte sig over havet, en solskærm, solen. At hjernen vibrerer, at cellespaltningen, de stod, kuglepinden skrev, hånden slap, den arkiverede nogle sager og brugte dagen til at opsøge Brown, Slaval og Davidson, støvet, det lukkede hus, tirsdag den 16. april, definition,
lig 0. Og så slutter vi af med nogle meget tidlige digte, for lige at bevare stemningen. Det var et kig ind i nutidsverdenen her, det er jo ikke til at holde ud. Og det er jo blevet så koldt og kynisk og sterilt, som vi her fik illustreret. Ja. Livet er en cirkel. Livet er en cirkel. Livet er ikke en linje. Først er vejen så lang, men når du ser tilbage, er alt gået underligt hurtigt. Solstrålernes lystunge bølger beviser det. Vi vender tilbage til os selv, når vi vågner fra døden, fra søvnen ind til livet. Verden. I dag holdt jeg lyset i min hånd, og det rejstes i vanvittige søjler. I morgen synger vi om i dag. I morgen holder vi i dag i vores hånd. Det er således, at verden bliver til. Det er således, at vi kun vågner en gang. Et øjeblik holdt jeg den død, jeg har levet, i min hånd, der var omspændt af lysets flammende hud. Det er således, at jeg kærtegner dig. Verden er i disse sekundflammer. Og så alt er. Træernes spindelvæv sort mod den aftagende himmel. Hvide fugles skytunge flugt over de sidste synlige skær. Hvid mod hviles sort. Således er lyset i mørket, og som at vågne pludseligt og skønt, således er du i livet, og livet er i dig. Alt er i livet. Og træernes spindelvæv sort mod den aftagende himmel. Således må du føle. At være alt, at være hvert et syn, som rejser sig i en stejl klippekurve, eller falder som fuglene, når de er trætte mod jorden. Således vil alt altid være tilbage, og der vil ikke være mere at sige, elskede. Og så det sidste digt. Jordtale. Også du vidste, at kun alt er. Også du lod fuglene svæve og lod deres skrig forsvinde i verdens tavsheden, søgte et stadigt stumt nærvær. Også du havde dine fordringer. Også du så på fyretræerne og havde kogleskæld på dit verdensomspændende leje. Også du blæste dig imod sandet. Også du gled over med nye lag og dunkede gennem stenene. Også du vidste, at kun alt er. Også du hørte jorden tale. Tak skal I have. Tusind mange tak, Henrik. Det var virkelig smukt. Tak til Henrik S. Holk. Tak til Claus Ankersen. Og tak til Ole Pergaard. Husk nu, at I kan købe de her bøger om